Ja, det er Michael. Nå, så fik vi lige renoveret den her. Delvist. Den er ikke helt færdig. Eller det tog faktisk lidt længere tid, end jeg troede, faktisk. Må jeg ærligt til at sige ja til. Men så kom kureren med 240 kvadrat højspændingskabel i mellemtiden. Eller det er jo herligt. Au, du skal ikke ned i olien. Nå, der fik jeg lige et snitsår på hånden, tror jeg. Den er sgu ikke så tung, den her, som man skulle tro. Nej. Hvad er næste del af projektet? Næste del af hornene skal på igen. Det må være del 2. Så er der selvfølgelig et lille spørgsmål. Skal vi have den her fjederpakning af? Jeg kunne støtte mig, skal vi have den fjederpakning af? Det er jo dyrt af helvede til. Eller kan jeg lige prøve at give den nogle dask med hammeren og se om vi kan få den af bare sådan lige. Eller der røg en fjeder ned i vandet. Den fjeder skal vi lige have fat i inden den røger ned i olien. Der er sgu røget to ned. Så må jeg få fat i den her. Så må vi jo kile den fast, den fjeder der. Der er en. Så må jeg få fat i den her. Er de godt sovset ind? Vel, vi skal have fat i kablet, for at få den fjederpakning af. Men det synes jeg, vi skylder Carl. Nu har han været så venlig at pille den der ned. Så hvis vi lige tager noget, vi kan sætte kameraet på. Det er igen et spørgsmål, hvorfor vi skal have sådan en videokamper til 200 kroner. Vi kunne have lært det selv. Nej. Lad os lige se. Vi kan undgå at få det der olie på fingrene. Det er en lille smule træls. Vi fik lidt på. Sker der ikke noget ved. Bortset fra lort, at det er fyldt med PCB. Vel, hvad man ikke ved, har man ikke ondt af. Godt. Så var det utroligt det der. Yes. Altså se om vi kan få den fede pakning af. Vel, du skal lave røvl. Vel, det bliver heller ikke i dag.
Nej. Vi fik fjederpakningen herhen, og så fik vi små til to fjeder til. Ja. Hvad er min plan så? Min plan er ganske simpel. Vi tager alt af hornindføringen. Vi ripper den. Kablet for alt, hvad vi kan rippe det for. Det der bitumenpapir, det kan vi nok ikke genbruge. Men den der kan vi genbruge. Fordi sådan en fjederpakning, den koster altså 800 kroner. Så den vil vi gerne have af. Og hvis du nu tæller. Der er en fjeder der. Ah, det er noget vrøvl det der. Burde den være to? Der er to. To fjeder der, så er der to fjeder der. Så der er en på der. Prøv at se. Så skal der altså være. Pengene passer. Godt. Det er sådan set sådan der. Så vil man måske spørge mig, hvorfor jeg bruger en gasbrænder i nærheden af det her olie. Jeg rent faktisk prøvede at brænde noget af olien af, der var faldet ud på jorden. Men det kunne man ligesom ikke. Fordi der var et eller andet giftigt i, som hedder PCB. Det er farligt at renovere kunstskatte og kulturhistorie, åbenbart. Så vi skal have tørt alt det her op. Planen er lidt, at det skal samles op, det her olie, og der er jo heller ikke sådan set rodet noget ud. Anyways, det skal samles op, så det skal brændes varmt, og så skal det tørres op med det der klud der. Vi bliver ikke færdige i dag. Det er en noget større opgave, end jeg lige troede. Hvad gør vi så med kablet, kan vi så spørge. Det var jo et godt spørgsmål, hvad jeg vil gøre ved kablet. Egentlig er det synd at smide det ud, fordi det er så gammelt og så flot. Så jeg tænker lige på, om vi sender det op til Energimuseet, eller hvad vi nu gør. De må jo snart lave en udstilling, der hedder elektricitetens luftledninger. Nej. Anyways. De der tre klokker der, skal på den her. Og den skulle gerne være regn inden i nu. Jeg har brændt den, og jeg har tørt den alt, hvad jeg kunne. Hvad er det her for en hornindføring? Jamen det er jo hornindføring Ultima, jeg står med. En af de mest sjældne hornindføringer, man kan få. Og faktisk så vidste jeg ikke, hvor den var henne. Jeg vidste bare, den var der. Det er igen loven om tiltrækning. Den her, den ser ikke særlig stor ud. Jeg frygtede faktisk lidt, den var tung, men den er faktisk slet ikke så tung, som man tror. Så det er altså hunden for en ultima i fuldt, vi gør. Vel, jeg har prøvet at optage en video, hvor jeg står og rodet lidt i det, for lige at vise, jamen hov. Det her, det kunne I også gøre, isolator folk. Altså, isolatorjægerne over i USA og England og Spanien og sådan noget, jamen de jager jo ikke hornindføringer som udgangspunkt. Og det pisser mig af, fordi jeg kunne godt se dem sætte nogen i stand. Men nu er den altså skilt af og lavet klar. Jeg skal lige have noteret mig, hvor der er kommet olie ud der. Lidt derovre, og så lidt her. Vel, det skal bare lige rappes af. Det her, det skulle ikke være på din transformer. Jeg havde egentlig håbet, det var lidt tyndere og lidt mere flydende. Og lidt renere, så man kunne putte det i en transformer. Men det er også sgu ikke særlig rent.
så skal den bare samles igen. Og det er en vanskelig opgave. Vel, den er ikke så vanskelig som at skille den ad. Det bøvlede mig med det her kabel, indtil jeg indså, at det var skubbet op i isolatorhornen. Men i morgen, der skal vi have bakset den der federpakning af. Fordi federpakningen, den gemmer vi. Eller den gemmer jeg. Den monterer jeg tilbage i dåsen. Min federpakning er dyr. 800 kroner. Det er lidt mystisk, det her. Men jeg ved, der er en oppe i Aalborg. Altså, der kommer jo to op fra Karl A. oppe i Tørring. Nu siger jeg selvfølgelig ikke, hvem Karl er. Selvom han sikkert gerne vil have carte blanche til at sælge endnu flere af dem her. Men de kommer altså op. Den her kommer altså op for Tørring af. Og den næste, der kommer... Vel, der kommer ikke nogen næste hornindføring. Fordi der er ikke større hornindføring end dem her. Men der mangler en hornindføring 11. Eller W-hornindføringen. Jeg tænker ikke, at jeg bliver færdig i aften med det alligevel. Så vi kan lige så godt filme tiden ud. Fordi det her, det kommer til at tage rigtig, rigtig lang tid. Nu kan vi se alligevel, at det har taget mig en hel eftermiddag stort set at få det her rent. Og det vil komme til at tage... Endnu en eftermiddag, jeg samler den igen. Jeg har faktisk ikke troet, den var så lille, den der hunden Fyng Ultima. Det har aldrig været nogle store nogen, når de har været interessante, men hunden Fyng Ultima er lille og let. Det går og lurer lidt, jeg er lidt at lure på. Fordi hunden Fyng Ultima, den er stor og tung. Nå. Her der har man igen bevist på, at jeg vælger rundt. Jeg vælger højspændingsfaget frem for alt andet, faktisk. Det er igen det her. Nu er den her selvfølgelig op for Tørring af, det er op mod Horsens af, men med lidt god vilje, så kunne den faktisk godt komme ned for i vise forsyningsnet, den her. Det vil ikke være dårligt. Nå. Hvad består en ULX-dås af? Skal jeg gennemgå den? Den står en støbejernskrop og nogle porcelænshorn og nogle klemmer. Og så består den her. Der har vist været et spændebånd på den her. Det har været på stålbåndene, der lige har sættet sådan et spændebånd på. Det er sgu noget fusk, det der. Ja, der bruger man rullefider. De her kan ikke genbruges. Fanden gør vi her. Hvad gør vi lige ved den her? Den er nu totalt smadret, da jeg pillede den fra hinanden, det her kabelbeslag her. Som... Planen er lidt, at jeg samler den igen. Og så får vi nogle ordentlige skruer på her i morgen. Nu ved jeg godt, at Stark kan træffe og have lukket, når jeg skal ud og hente de her skruer, for jeg henter dem lige så der, når jeg skal bruge dem. Men så kan det være, at jeg må fikse åben. Eller det har de altid. Så. Det er bare lidt træls, så skal man købe 8 eller sådan noget af dem. Og jeg skal kun bruge 2. Vel, man kan da altid have nogen liggende. Det med, skal vi sgu passe på. Jeg har snakket lidt om drømmeopfyldelse. Det her, det er ikke en ny drøm, jeg har haft om at få fat i den her. Fordi her for nyligt, der rodede jeg en kasse igennem med en masse ting. Og der var noget fra 2015, hvor den her også var afbilledet. Så det er ikke en ny drøm.
Jeg aner faktisk ikke, hvorfor jeg har kunne lide dem der. Jeg ved godt med honindføring X. Ja, den er jeg godt klar over, hvor jeg har fra. Det er nemlig en jagtvej honindføring. Men honindføring Ultima ved vi ikke, hvor jeg er fra. Hvis jeg får det lukket. Vel, det her, det ændrer jo alle ting, rent faktisk. Fordi at, hvis hornindføring Ultima er så nem at bære rundt på, så kommer hornindføring 13C til salg, tænker jeg. Så skal vi ikke bruge den der 13 til noget, men det skal jeg lige overveje med mig selv endnu. Om 13C'eren skal til salg. Der var sgu to til salg op i Tørring. Der var hornindføring Ultima, den her altså. Og så var der en tornedås til salg, som jeg jo er sådan lidt mystificeret af. Så tænkte jeg faktisk lidt, jamen prøv at høre, tornedåsen, den kan vi bygge af et trægrenet rør. Så den behøver vi ikke at gå efter. Så lad os da gå efter den her. Jeg vidste faktisk ikke, jeg troede han havde to tornedåser liggende. Det vidste jeg ikke, så jeg bydde jo bare på begge to. Men da det så viste sig, at det var den her, han havde, så tænkte jeg lige, hov, så deler vi os, så splitter vi sgu lige lortet op, fordi så tager vi jo ULX-dåsen først. Så kunne man få den anden op til Aalborg af. Det var det, der skete. Se, nu vil jeg jo selvfølgelig gerne lige høre, jamen der er jo PCB i det her olie her. Nej, ikke nødvendigvis. Ude at køre race i dag. Det er ikke nødvendigvis giftigt, det her olie her. Og nu skal jeg fortælle, hvorfor. Dåsen her, den er nemlig meget, meget, meget ny. Det her, det kunne være en elendig forfatning. Jeg kunne have haft rigtig, rigtig meget mere bøvl med at skille det ad. Derfor tror jeg ikke, at der er PCB i det her. Ærligt talt. Fordi at dåsen, den er så ny. Og det er ikke den eneste af dem, jeg har hivet ned, som har været ny. Jeg fik også en nede for plum af. Det var så hornindføring X, der kom tilbage. Den var ny. Det kunne man se. Den måde hornene var bygget op på. Og hvor der var ikke noget rustmærker på. Den her, den er en lille smule brusmærker på. Det her, det er... Yikes, tænker man så bare lige. Det skal vi have rettet ud. Men hvordan? Tænker vi løsner den der, og den der, og så skruer den, men det har ikke så stor prioritet lige nu, fordi bare man ikke skærer sig på det. Det skal lige finde ud af, hvordan vi gør her. Det er i hvert fald en ulækstås. Vel, så er der... Yes, lige kigger. Det er en Cableton OTAX-121. Cableton fra Sverige. Egentlig er der vist noget med, at de ikke må... Det ved jeg faktisk ikke rigtigt. Der er nogen, ham jeg købte den af, han siger, at man ikke må have dem med rundt. At de ikke må blive fordelt mellem folk, dem her. At de skal smides ud, når man piver dem ned. Men det er jo lidt synd. Fordi de her, de er altså meget, meget, meget høj kurs. Nogle af de her dåser her, har jeg hørt, bliver sagt solgt for 3.000. Så hvis man har hævet 3 ned, så skal man have 3.000 per styk. Så er det 9.000. Og har man hævet 6 ned, så er det 18. Så der er faktisk for 3.000, og det er derfor, jeg er lidt på duberne med, at jeg håbede lidt, at vi kunne få den færdig hurtigt og få den bag lås og slå.
Men nu er den skilt ad, og der er ikke nogen, der kommer og henter hornindføringer, når de er skilt ad. Men jeg holder øje med det. Det er jo en streng bevogtning, det her. Fordi det er en dåse, der er pisse dyr. Nå, så var der jo så lige den der spørgsmål om jeg kunne bruge værktøj. Ja, jeg kan nok godt bruge værktøj, siden jeg har skilt alt det her ad selv. Hvor har jeg dog hørt det fra? Skal vi lige tage den der ikke-runde igen? Altså, punkt 1. Michael kan ikke bruge nedstryger til at save mødtrækkerne af de her skruer med. Det synes jeg nu ellers lige har gjort. Og så kan jeg ikke bruge en et eller andet stykke skrueværktøj til at få de her løs med, fordi jeg kan ikke bruge en skruenøgle. Det synes jeg nu ellers også lige har gjort. Og jeg har fået hornene af lederne. Det er der også nogen, der mener, jeg ikke kan. Alle er glimrende, det her. Den vejer ikke så meget, den her. Den er faktisk ikke så tung, som jeg troede. Gæt på 5 kilo. Og 3 horn, så vejer den 8 kilo. Det er ikke dårligt for en byhornindføring. For det er jo, hvad det er. Den har ikke noget at gøre inde i Munkemos, fordi det er ikke en jagtvejhornindføring. Men den har sandelig noget at gøre nede i Assens. Lad os lige få samling på værktøjet. Ja, det her, det skal sgu renses af alligevel. Nu ved jeg ikke, om det bliver regnvejr, så vi rykker lige de ting ind, der ikke kan tåle regn. Topnøglesættet kan helt sikkert ikke tåle regn, så det rykker vi lige ind. Bæltet skal bare tilbage på sin plads. Jeg synes stadigvæk, det var overdrevet at komme med det kabel på en palle. Men det er fair nok. Det kunne jo være et industrikabel. Godt, det lige så, der var olie der. Så tager man lige foderen af. Som sagt, jeg tror ikke, der er PCB i det her. Der kan være alle mulige andre brandhæmmer i. Jeg tror simpelthen ikke, det er giftigt, det her, som sådan. Det jeg tror, der er i, det er noget bromeret flammehæmmer uden PCB. Men jeg ved det egentlig ikke. Men efter sigende skulle den jo være så ny, at der ikke er så noget i. Fordi det blev jo forbudt med PCB ret hurtigt. Desuden er det jo dårligt ryg for fabrikanter og elmateriale at ødelægge omgivelserne. Nå. Det er så et spørgsmål, om man skal tage de små ting ind. Nej. En af de største værn hernede, det må jo være, at der ikke er nogen, der ved, hvor jeg er henne, og ved, hvor den her hornindføring er. Nå. Nu vil jeg komme ned til byen efter slik og lidt til aftensmad og sådan lidt. Det vil jeg være sent om. Nu har I da fået lidt at se omkring hornindføring Ultima. Her i morgen, tænker jeg, når jeg har samlet, begynder at samle det, så tænker jeg at få videostamperen hernede, fordi det er sjovt at skille at samle det. Det er ikke så sjovt at skille det ad, men jeg tænker, at jeg samler der og laver noget video på det. Fordi så kan man se, hvordan man samler sig ind her. Vi kan alligevel ikke have det på en video, det med at skille den ad. Fordi det tog godt nok gang tid at skille lortet ad. Jeg gætter på, når det hele er tørt af. Hornindføringen er tørt af inde i. Tænker jeg lige at give den med noget papir igen med noget cellulosefortynder på. Og så tænker jeg lige at tørre den af inde i igen. Så tænker jeg, at hornene skal tørres af. Den her fjederpakning skal tørres af. Det her skal ikke tørres af, det er fint nok som det er. Og så tænker jeg lige, at vi får den der bord ind, den her balje, den skal vi lige have bord ind et sikkert sted, hvor det her transformolie kan stå, uden der er nogen katte eller dyr, der hopper op i den. Og så skal vi have tappet det på en dunk et eller andet sted, det der transformolie. Kan vi stole på vejret? Ja, jeg tror ikke, det bliver regnvejr. Men jeg tænker lige, kan vi stole på det her? Kan vi seriøst stole på det her?
det er jo så det næste spørgsmål. Så det her transformerolie her, det er jo heldigvis så tykflydende. Hvis der kommer regnvand ned i det, så kan jeg hælde vandet fra. Sådan set, så er det en olie separat. Så hælder jeg lige vandet fra, så har jeg olien stadigvæk. Men det kunne jo være dejligt, hvis det ikke begyndte at regne. Jeg tænker lige, at jeg bærer den dernede. Ja, yes, var det alt. Ja, så i morgen der rydder jeg lige området, og så renser jeg lige hornindføringen og smører de forskellige skruer, og der kunne vi jo godt bruge noget af det transformolie som smører, så det behøver jo ikke at være så specielt. Lad os bruge noget VD40 eller et eller andet som smører til skruerne. Jeg tænker nemlig, at vi lige smører skruerne, når vi sætter det sammen igen. For hvis nu der skulle ske noget, den skulle skilles ad. Så tænker jeg, det er det, morgendagen vil gå med. Det meste morgendagen. Jeg skal nok prøve at lave nogle video, så I kan se, hvordan det her det hænger sammen. Og i hvert fald skal der nok komme video, når den bliver samlet igen. Det kan jeg love for. Så det skal nok blive sjovt. Så er den gamle herhjemme, som også bor, han har lige hjulpet mig med at prøve at trække kablet ud, men det kunne vi sgu ikke. Vel, det er ikke alle, der er erfarne i hornindføringsteknik, og det her det er virkelig, virkelig højt niveau. Jeg tænker ikke, jeg sætter den bælge derind. Jeg tænker ikke, det bliver regnvejr. Vel, det finder vi ud af. Jeg tænker, det her transformolie her, det skal regenereres. Hvilket betyder, at jeg filtrerer det, varmer det op med gasbrænderen, filtrerer det, og ja, sådan så fremdeles. Så jeg tænker lige, at vi rydder det her op, samtidig med, så vi får hele gården fri. Og så skal vi samle den lille hornindføring der. Jeg tænker egentlig, det må være det, der kommer til at gå med. Og nu må I have en rigtig god dag. Hej hej.